Godmorgen og velkommen til Morgenkaffe med Filmhulen. Mit navn det er Morten Dolberg, og overfor mig sidder Lars Åbom. Vi har et spændende program til dig i dag, så velkommen til. Læn tilbage, snum kop kaffe og nyd dagens afsnit. Vi har haft en lille pause på halvanden måneds tid. Vi lancerede det her tilbage i maj måned, hvor vi prøvede kræfter med at lave en podcast, hvor vi sådan lidt skaber nogle hyggelige rammer og taler om interesse og filmnyheder. Vi ændrer lidt på formatet. Vi snakker lidt mere emnespecifikt nu. Vi prøver så vidt muligt at holde det på to emner og så et indslag. Og hvilket indslag det er i dag, det må I vente og se frem til. Det kommer. Teaser. Det er praktisk samarbejde med Lokal TV Fyn. Det vil sige, at man kan se en tv-udgave af det her derinde. Eller på jeres tv på kanal 98. Vi sidder i dag ved stationen Kaffebaren i Middelfart, hvor vi har fået serveret noget lækker kaffe, og de lækker rammer til dagens episode. Den intro, I hørte her til at starte med, er af Philip Bors. Bors udropstegn. Han er på Spotify, iTunes. Gå ind og lyt til hans musik. Der er nyt musik på vej lige rundt om hjørnet. Muligvis de næste par dage i talende stund. Når I hører det her, så er det muligvis ude. Gå ind og giv ham et lyt. Giv ham et følg. Whatever. Han er på samtlige sociale platforme. Men velkommen til. Tag en kop kaffe, læn jer tilbage og nyd dagens episode. Det lyder lidt som om, jeg skal tage en intro der, men den har været der på det tidspunkt her. Men jeg kunne godt tænke mig at starte ud. Ja, gør det. Den kolde krig, Morten, raser i disse tider. Lige nu, mens vi taler, foregår der en kold krig. Definitionen på en kold krig betyder, at det er en krig, men ikke en krig, hvor man bruger våben. En krig, hvor man bruger, jeg er sur på dig, jeg sætter mig i hjørnet, og så er jeg sur på dig. Vi har to parter, der er skændes og ikke er enige. Og de har skabt en konflikt. Det er selvfølgelig kampen mellem filmindustrien, eller kampen i filmindustrien. Det er filmselskaberne og biografkæderne. Fordi for noget tid siden, der var Universal. Tror jeg nok, jo. Jo, det var. Det var det. Det var god. Det var det godt nok. Var god. Universals, de ligesom kaffen. Den er god. Den er god. Den kolde krig raser iblandt i filmindustrien, og det er særligt igennem AMC, biografkæden i USA, og så det amerikanske filmstudie Universals. Fordi at på grund af coronakrisen her, så er der været nogle, skal vi ændre omstændigheder, både for biograferne og for filmselskaberne. Biograferne i forvejen, også her i Danmark, bløder lidt i de her tider her, fordi at film er blevet mere tilgængelig end nogensinde før, altså med Netflix, HBO, Viaplay. Altså, vi kan bare lægge os ned, og så har vi jo et bibliotek så stort med film. Så interessen for biografer er faldet helt vildt meget i det sidste stykke tid her. Så de bløder i forvejen. Så kommer coronakrisen, og biograferne lukker ned. Gør selvfølgelig, at de bløder endnu mere. Så derfor så skete der det, at Universals træk, Trolls World Tour, tror jeg nok den hedder, fra biografdatoen. Så det vil sige, at de trækker fra biograferne, så den kom på det, der hedder Video On Demand. Det vil sige, at man skal lege en film hjemme i stuen. Og det så AMC, biografkæderne, som et angreb imod dem. De tjente også $100 millioner på den, så man kan sige, det var så også slat penge. Ja, de tjente altså på World Tour, tjente ja. Universal ved at sætte den på Video On Demand. Man, så tjente de $100 millioner. Og det føler, skal vi sige, AMC, biografkæden jo lidt at spilde penge. Altså penge, de egentlig godt kunne have brugt. Så de er blevet sure, set så sure på Universals, og har valgt at bandlyse alle Universals film. Og det er altså nogle store navne som, hvad hedder den, Fast and Furious nummer whatever, og så Dominion, altså Jurassic World Dominion. Det er to. Den skal man alligevel bare se på mobiltelefonen. Ja, det er klart, det er klart. Okay, yes. Men altså, det vil sige, at det er nogle rigtig, rigtig store navne, som trækker latterligt mange billetter ind, og biograferne tjener kassen på de her. Altså man kan sige, at den første Jurassic World lavede omsat for over $1 milliard. Lige præcis. I biograferne. Så det er en slat penge. Fallen Kingdom, som er efterfølgende, tjente ikke lige så meget, men tjente godt. Mm. Så vi ved det nogle navn, og Fast and Furious-filmen tjener kassen også, når de udkommer. Vi er også omkring 1 milliard der. Ja. Så, det er mange penge. Så det er nogle to kæmpe navne, de har valgt at fjerne fra deres, skal vi sige, biografkalender. De er så indgået et forlig. Det forlig, det lyder, at filmene, altså fra Universal Studios, kommer i biograferne i AMC, men de må så allerede 17 dage efter kom i det, der hedder video, VOD, Video On Demand, som betyder, at man kan lege film hjemmefra, og i fysisk form. 17 dage, det er lidt over 2 uger tidligere, og sådan er det også i Danmark, skal der gå helt op til 75-90 dage, sådan er de nuværende regler. Det er altså næsten, nej, det er over 10 uger,
der gik fra biografpremieren i biografpremieren til den kommer. Efter 3 måneder var man sådan i lige præcis. Ja, på så Netflix streaming on demand, whatever. Lige præcis. Så lige præcis er det gået fra 14 dage til latterligt mange dage. Og omvendt. Det er gået fra latterligt mange dage til 2 dage. Ja, ja, præcis. Ja. Oh, så det vil sige, at selvfølgelig sælger de nogle billetter, men jeg tror også, der er mange af dem her, der sidder og tænker. Film i biografen får ikke så lange legs, i hvert fald. Det snakker jeg om det her med, blandt andet Avatar, grunden til, at den omsat for så mange penge. Det var egentlig ikke, fordi den tjente ret meget den første weekend 2, men fordi at folk tog og så den i gud ved hvor mange måneder efterfølgende, så ender det jo med at blive mange penge. Mm. Så ja, kæmpe problem. Det her kompromis her mellem Universals og AMC er kun i USA, og det er kun imellem AMC-biografkæderne. For dem, der ikke lige ved det, så AMC, det er egentlig bare en kæde. Det er ligesom, vi har Nordisk Films biografer, som vi har Cinemax. Films har været ude at spørge Danske Biografers direktør Lars Vave, om hvorvidt de har taget stilling til den her nye aftale her. Og han siger, vi ønsker at bevare den nuværende holdback-periode, og det er ikke 17 dage. Naturligvis kan det være særligt tilfælde, som under coronakrisen, hvor der kan dispenseres. Men vi har ingen ambitioner om at nedbringe længden på biografvinduet. Det vil sige, at de beholder den på de her 75-90 dage og går ikke ned på 17. Han supplerer sig med, at biograferne vil helst tjene penge på at sælge billetter. Det er ikke i krisetider, vi skal forhandle nye aftaler. Det bliver et nej tak. Så selvom det er en historisk aftale i USA, så kommer den ikke til at påvirke de danske biografer. Endnu i hvert fald. Så mit spørgsmål lyder egentlig til dig, Morten. Det er, at det her valg her, er det starten på enden for biograferne? Eller er det en, skal vi sige, first aid kit for biograferne? Må jeg tage den lidt tilbage, inden jeg svarer på dit spørgsmål, bare for at være rigtig politiker? Og så tager jeg lige en tår kaffe, så du forhåbentlig har glemt dit spørgsmål. Så svarer jeg på en anden, det er jo klar. Jeg har skrevet det ned, så bare rolig. Det skal nok komme. Pinocchio, nej. Nej, for lige at drage den lidt tilbage, så for 1,5-2 år siden, der var vi faktisk ude i den samme diskussion. Det var så ikke mellem selskaber og biografer, men det var mellem Netflix og biografer, fordi Netflix ville gerne have på deres film, de købte, at de efter 17 dage ville have mulighed for at få lov til at streame den eksklusivt på Netflix, fordi så kunne det drage flere folk til Netflix selvfølgelig. Altså, hvis du kunne få lov til at se, nu må vi lige se Interstellar, på Netflix, ikke at man skal gøre det, men 17 dage efter udgivelse, det ville være totalt dumt at gøre, men så er det klart, at mange af dem, som måske betaler til Netflix, ikke gider at bruge x antal kroner på at se i biografen, hvis du alligevel kan se den 17 dage efter derhjemme. Ja. Og nogen har jo fantastiske lydsystemer derhjemme, så kan man det. Der blev Netflix lukket ned lige med det samme. Og der var en stor debat omkring det, fordi at, jamen, skal det kun være Netflix, der skal have lov til det? Hvorfor skal de have eksklusive deals i forhold til så mange andre? Og de var smarte, fordi at de pushede den, hvor deres eneste konkurrent kun var HBO. Nu har Hulu og nogle af de andre her, de er kommet mere på banen. Disney Plus er kommet og sådan nogle ting, så der er flere aktører, kan man sige. Men det blev lukket ned på det tidspunkt, fordi at der skal ikke være forskelsbehandling, og fordi at biograferne jo ikke gider altså have det, fordi de tjener deres penge på, at folk går i biografen selvfølgelig. Ja. Så det bringer mig lidt til dit spørgsmål nu, det her med, at jamen, er det begyndelsen til enden, og man kan sige... Eller er det en first aid kit for biograferne? Ja, altså fordi at man kan sige, det kommer jo kvæg en krisesituation, kan man sige. Men i krisesituationer er det også tit det, der sker de ting, som man ligesom kan se i fremtiden. Mange af de ting, der både i krig det var der selv, der sagde Cold War, men de ting, man ser udviklingen, der sker under krig og andre kriser, det er også typisk noget af det, der følger med fremadrettet, fordi man finder nogle smartere og bedre løsninger på de problemer, man står med i den givne situation. Man kan sige, at det her det er jo selvfølgelig en lidt speciel situation, for der er nogen, der er i knæ, og det er biograferne. Jeg håber, at det er en first aid kit. Altså, jeg håber, det er for lov. Altså, indtil vi er oppe og kører igen, og så skal folk nok komme i biograferne, som vi kender det. Streaming on demand har bare flere og flere og et større opråb, end biograferne har. Fordi der er simpelthen alle film er jo tilgængelige, alle tv-serier er tilgængelige til alle hele tiden. Så den der film, der måske ikke lige er den store blockbuster, hvorfor ikke bare se den derhjemme-agtigt? Så jeg er ikke så meget i tvivl om Marvel, Star Wars, Jurassic Park, alle de her ting her, hvor du får den største oplevelse i biografen.
der skal folk nok til biografen og se det. Måske ikke lige så mange, men jeg tror, at det bliver mere sådan noget eksklusivt. Altså, nu tager vi jo biografen for at se den her X-film, fordi det er en oplevelse. Det er ikke bare en oplevelse at få filmen med den bedste lyd og det bedste billede. Det er også en oplevelse at få den sammen med andre mennesker. Folk, der rejser op og klapper af en film, når den er færdig, for eksempel, det får du ikke derhjemme. Jeg tror personligt, at det bliver mere sådan noget... de store biografer viser blockbuster-filmene. Må jeg tage den? Ja. Først så tager vi lige en slurk af vores kaffe. Skål, Timo. Skål. Runner, Timo. Runner, Timo. Vi har Timo bag kameraet i dag. Ja. Vi har den store fornøjelse at have dig med. Jeg vil meget gerne tage den og løbe afsted med den, fordi du siger det her med, at vi skal bevæge os over i det her med biografoplevelserne. At det er biografoplevelsen, der skal trække. Fordi det tror jeg også, at det er der svaret ligger. At det ikke er det her med en aftale på 17 dage, fordi vi skal lære, eller vi skal ikke, jo, det kan også godt være, det bliver vores opgave. Det kan det jo sindsigt være, vi kan være talerøret for folk, men det skal synliggøres, hvad der er en biografoplevelse. At vi laver et afsnit, skud ud til vores episode om Interstellar, men at vi laver en episode om Interstellar, som er en 6 år gammel film, men pointerer det her med, at den skal ses højt og stort, er jo med til at tale folk imod det her med, hvad er en biografoplevelse, og hvad er en stueoplevelse. Og jeg tror, det er det, man skal begynde at lære publikum og seere derude. Det er, hvad egner sig til biografen? Dem skal du se i biografen. Hvad egner sig til video on demand, eller stuen derhjemme, eller din laptop, whatever du ser film på derhjemme. Gør folk opmærksom på det. Så når Cinemax laver særpremiere på Interstellar i IMAX, så skal det køres hardcore på fra folk, der laver podcast omkring film, folk, der laver YouTube omkring film, sociale medier, de skal selv køre markedsføring på det, frem for det, de gør nu, hvor de måske kører hardcore på et eller andet stort skuespiller, eller en stort navn inden for et eller andet, hvor man sådan siger, se, han er med i den her film, kom ind og se filmen i biografen. Det skal være det her med, at du skal ind og se filmen, fordi det er en kæmpe oplevelse at se den her film i biografen. Så svaret kunne måske faktisk ligge i, at biograferne gør sådan her med viften af film, og koncentrerer sig om færre film. Det kan betyde at måske, at have 9 sale i en biograf ikke længere er nødvendigt. Så er det det, man gør. Men det lige skal snævre det ind. Så når du går biografen, så er det en oplevelse, som du siger. Ellers så, nu ved jeg ikke, altså, hvis jeg må nævne cafébiografen, altså der er måske også et incitament til, at der kommer flere af de her nichebiografer. Altså hvor man kan sige, at de her store biografer med kæmpe sale og kæmpe lydsystem, der har kostet, jeg ved ikke hvor meget, altså at de viser de her store film, der passer til det. Men der også er plads til cafébiografen, ja, fordi at der er masser derude. Cafébiografen er mega populære. Altså, og det er jo fordi, man gerne vil se de der indie-film, eller de der ikke-blockbuster-film, stadigvæk sammen med andre mennesker, og stadigvæk have oplevelsen af, for eksempel da vi så Lighthouse, ikke? Hvor vi kigger rundt i salen, og folk de er alle sammen et stort spørgsmålstegn, og man synes, det hele har været fedt, på den ene er faldet i søvn. Hvad skal jeg lige for det? Men de oplevelser vil man også gerne have, og det skal der også være plads til, også selvom det ikke er hjemme i stuen. Så jeg tror, på en eller anden måde, at biografindustrien bliver også nødt til at udvikle sig. Altså, den har stået stille i lang, lang tid. Ah, men Morten, de har da udviklet sig i forhold til lader og sådan noget. Ja, det er ikke det, jeg mener. Nej. Men det udvikler sig i forhold til, hvad er det for noget, de tilbyder. Fordi man kan sagtens sige, at hvis man nu har en NFBio, som er en kæmpe, har 9 sale. De store sale, de viser blockbuster-filmene. Og så kører man sale. Jeg kan ikke huske, om det er sal 9 eller sal 6, der er en af de mindste. Sal 3. Der så viser sådan noget som Lighthouse eller andet, hvor man måske også interiørmæssigt laver lidt om, så det bliver sådan lidt mere stue hygge, ligesom cafébiografen. Ja. Eller man egentlig bare ser de her små cafébiografen, der tilbyder noget andet. Altså, det fede ved at gå i cafébiografen er, at der får du en hel oplevelse. Altså, det er ikke bare en film. Det er også øl, det er også sodavand, det er også mad, og, altså dessert og sådan ting. Det er så hyggeligt at være derinde. Det er lidt det. Ja. Jeg synes virkelig, at du ramte noget, der er meget, meget, meget... I tæren bare, du. Ja, du skal gøre det unikt. Og du skal passe det ind til den film, du har. Og det, måske en kombination af det, jeg siger, det du siger, jamen 9 sale, det er måske ikke nødvendigt i fremtiden. Det er at sige sale 1, det er de store blockbuster, det er Interstellar, det er Nolan-film, det er, hvad hedder den, det er store Disney-film, det er Marvel-film. Så lader de andre små sale, og laver dem mere, lidt mere temabaseret, som du siger. Jamen, Lighthouse skal ikke ses i sale 1. Det er ikke nogen grund til. Det skal ses i en lille, hyggelig sal, hvor man kommer lidt hinanden ved, hvor der måske kan være lidt stearinlys i hjørnerne, og man sidder med en kop kaffe og en øl eller et eller andet. At det er den vej, man skal gå. Det kunne være sindssygt interessant. Så, men man kan måske bare argumentere for at sige, at der bliver nok nødt til at ske noget andet, end det, man har gjort før. Og det er måske også meget sundt i virkeligheden. Citat. Bigger, not necessarily better. Ja, ja. Meget godt. Apropos. Apropos. Christopher Nolan og Inception. Så, ikke Inception, Interstellar.
så var vi jo ind og se den i IMAX og har lavet et afsnit over den. Kan man gå ind og klikke på, hvis man har lyst til det. Der var vi så heldige at have den store fornøjelse at se Tenet. Ikke, nej, altså se noget Tenet. Chris han kom lige forbi, og så fik vi lige lov til at se den sammen med ham. Så tog jeg lige sin telefon på drengen. Prøv at se det her. Hold da, wow. Nå, jeg har så kun headset med, så vi må lige dele en ene her. Det er godt nok sådan en Apple headset, og jeg har en Android-telefon, men altså, det er nok. Nå, hvad hedder det? Nej, Tenet så vi en bid af. Det er den ene del af det. Så den vigtigste del for mig i hvert fald, det er, at i Danmark, der skal vi ikke vente til 2021, som vi begyndte at frygte lidt, for at have lov til at se Tenet. Vi skal egentlig bare vente 3 uger. I talestund, ja. Ja, det er igen i min sommerferie. Det er så lækkert. Perfekt. Den 26. august har Tenet premiere i Danmark. Og vi får den i Danmark før, de får den i USA, kvæg deres coronasituation. Yes. Og igen, der kan nu at ske meget på 3 uger. Vi begynder at se en stigning i corona og alle de her ting her. Så der kan altid ske noget, men vi krydser fingre for, at den 26. august er premieren for Tenet. Dejligt. Skønt. Skål på det. Ja, skål på det. Det er en kæmpe nyhed. Det er en kæmpe nyhed. Det er næsten årets største nyhed for filmhulen. Ja, det er sindssygt skønt og dejligt. Vi, altså en uge forinden, lavede vi vores Onion Hot News, ja, som vi laver på Facebook og Instagram, hvor jeg sagde, den kommer i år. Potentielt set kan den komme i først, ja, 2021. Ja. Og jeg havde heldigvis ikke ret. Og jeg begyndte at græde lidt og sådan nogle ting. Det var rigtig godt. Det var smukt. Det var rigtig smukt. Hvad hedder det? Hvad tænker du omkring det? Er det et smart move? Altså, vi kan være rigtig glade for, at vi får lov til at se den, men hvis du nu ser sådan ud fra et økonomisk perspektiv, hvad tænker du så? Er det så smart, eller tænker du, vi burde vente? Der er jo masser af film, der er udskudt til næste år. Jeg vil faktisk gerne bruge dig selv som svar, ja, for du har sagt det her tidligere, jeg kan ikke huske, om det var en episode, eller det var også Onion Hot News, men du siger det her med, at Nolas film er ikke store blockbuster, der skal slå rekorder. Folk skal nok se den, skal nok tjene godt og tjene flot, men de er ikke lavet til at slå rekorder i forhold til... Det er ikke en milliardfilm. Nej, lige præcis, det er ikke Marvel. Så jeg tror på sin vis, at Warner Bros., jo, de er interesseret i at tjene penge, men de ved også, det er begrænset, hvor meget de tjener penge på den. Altså den tjener godt. Det er vigtigt, folk de ved, ja, det. Nola han tjener godt, men det er ikke Marvel. Ellers så får han ikke lov til at gøre det han gør. Nej, lige præcis. Altså Marvel har sat en standard for hvor mange penge man kan tjene. Det standard de har sat er fuldstændig urimeligt unfair for alle andre film. Plus det taler til et dyrisk, tror jeg, element, ja, hos mennesker. Ja, faktisk. Altså det er sådan nogle meget letspiselige film, og det er noget de, ja, fleste på et eller andet tidspunkt deres liv kan relatere til. Lige præcis. Så derfor så sammen. Og så har de gjort en helt markedsføringsstrategi, der gør, at man bare bliver nødt til at se den næste film. Der er mange ting, der gør, at de film tjener så mange penge. Det er ikke det, man gør med Christopher Nolans film. Nej, lige præcis. Og de ved godt, det er en oplevelse. Men jeg tror også godt, de mærker presset for seerne. Særligt filmfansene derude, at de vil gerne se den film her. Hvor længe kan de presse den? Hvor længe kan de trække den ud, før folk begynder at falde fra? Jeg tror på et tidspunkt, fordi den er blevet udskudt så meget som den er, og der har været meget snak omkring, at den skulle starte biograferne op igen, og så gjorde den ikke alligevel, blev den udskudt, jeg tror den blev udskudt 3-4 gange i alt, at de ligesom vidste, at vi har også et navn og en respekt, vi er nødt til at opretholde. Så på en eller anden måde, så synes jeg faktisk, at det er noget af det mest humane, vi har set et filmstudie gøre i lang tid, det her, fordi de tænker ikke bare på pengene. De ved godt, der er en høj risiko for, igen, det sagde du selv, for at der er folk, der optager filmen undervejs. Det ved ikke, om man gør længere, men du ved, får den leaket på nettet, i og med, at den får premiere i Europa. Altså, det kan man næsten ikke undgå. Livs, det kan man, ja, næsten det, ikke undgå. Det bliver sådan en shaky cam med 2 pixels hver 5 sekunder. Ja. Det er lige meget. Altså, ligesom Nolan gerne vil have, ja, folk skulle se. Ja, præcis. Og så på telefonen med hovedtelefoner. Ja, optager det på en telefon, og folk ser det på en telefon. Ja. Så jeg tror, for mig der er det noget af det mest humane, vi har set et filmstudie gøre, og så kan man sige, Warner Brothers er et selskab, der bare skal gøre, hvad fansene siger lige nu. Fordi de har været under så mange tæv de sidste år, på grund af alt det her med Zack Snyder og så videre. Så de ved godt, at de har meget lidt lunde hos deres fans tilbage. Kvaliteten af filmen for nogle år siden, det har vi også haft snakket om, har ikke været kæmpestor. Altså, nej, der, var, der var lige der BVS, Justice League, de år der, hvor at nærmest de, hver gang de kastede et land op i luften, så var der ikke rigtig nogen gabenagtigt. Ja. Så man kan sige, de har rigtig meget at vinde på det her. Det var det. Fedt. Nu skal vi jo til det spændende i dagens episode. Det er rigtig spændende. Der har været et interview. Vi har en... jeg skulle lige tage sig lige ved siden af, så har vi en vi har en rigtig god ven, ja, som er dygtig til sit arbejde. Vi har en fyns filmskaber, som vi kender, og som vi holder rigtig meget af. Timo Gialles, og han har lavet sin første dokumentar.
omkring Jonathan Christensen. Man kan se dokumentaren, og ja, det omhandler hans produktion af en EP, ja. Ylaila, ja. Som er en bog. Også en bog, ja. Også en bog, men også af en EP. Og så følger man egentlig bare, hvordan tankerne bag det, tankerne undervejs, tankerne efter, man følger sådan... Egentlig sådan en produktionsvejen. Ja, produktionsvejen fra studiet til release. Og det er Jonathans perspektiv, så vi får altså en hudløs, ærlig dokumentar om ham. Og jeg vil sige, jeg var meget overrasket over, at hvor ærlig han er. Altså han lukker også bare helt ind i hans liv. Jeg tænker, vi stiller over til interviewet. Hej Timo. Hej. Timo, det er Sjallas. Hej. Hej. Du er en fynsk filmskaber, født og opvokset i Tyskland, immigreret til Danmark for at forfølge sin filmdrøm. Jeg er kommet i eksil. Ja, det er lige præcis. Jeg er kommet i eksil. Lige præcis. Mm. Lige præcis. Sådan der. Okay. Sådan der. Ja, tro på den. Altså, jeg vil gerne have, altså, jeg skal bare lige være klar over det, men altså, E-mollen især vil jeg gerne have. Altså, ned fra op? Ja, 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 okay. Ja, ja. Ja, bedre. Ja, det må, han snakker mere om volumen i den. Ja, dynamikken. Ja, ja. Ja. Du blev meget listende der, og ja. det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Jamen, vi lister os. Du har lavet dokumentarfilmen Ylaila. Hvordan kom ideen på bordet? Altså første gang, jeg har mødt Jonathan, var igennem mit arbejde. Jeg har arbejdet på Baboon Coffee dengang, og Jonathan har ansøgt om at have release-koncert på et af sine EP'er, som hedder Glowmenneske, hvis jeg husker rigtigt. Og ja, fra sådan stund et har jeg sådan lidt småforelsket mig i Jonathan. Han er sådan en sjov, finurlig type. Han er, ja, sådan... Han er en karakter for sig. Præcis. Det er også han er en karakter, ja. Det kan man godt sige. Og det er også det billede, man får af ham, når man ser dokumentarfilmen. Mm. Fordi det er på mange måder lidt et karakterstudie af Jonathan, og så er det processen i Ylaila, der ligesom ligger til grund for det. Ja. Men vi får jo også en rigtig, rigtig godt indblik i, hvem han er som person. Ja. Og så var det jo sådan, at til den tid, jeg lige sådan har besluttet mig for, okay, jeg skal arbejde med film. Så jeg var i den fase, hvor jeg har let efter, hvad kan jeg gøre? Jeg har let efter nogle projekter. Og så til det der koncert var jeg sådan ikke kun begejstret af person Jonathan, men også af hans musik, som var, altså jeg er ikke så stor fan eller så kendt med dansk musik, lad mig sige det på den måde. Så, og der var jeg bare sådan, mine ben blev bare rivet væk under mig, hvis jeg kan sige det på den måde. Og jeg tænkte, jeg tror det kunne være noget spændende, fordi han fortalte nemlig hele den her historie bag, at han har fortalt til en journalist, at han skal udkomme med 5 EP'er på et år. Så han er også det der projekt, der kører. Og han havde jo release date, release party eller koncert på EP nummer 2. Og han var i gang med at lave EP nummer 3. Og der tænkte jeg, måske er der noget en historie at hente her. Det er jo sådan et 5-parts projekt. Ja. Hvor langt er han i dag? Jamen, det var jo det afsluttede jo 2019. Han har udgivet 4. Okay. Men med den begrundelse, at nummer 4 var også lidt større. Så i stedet for at dele det op i 2 eller sådan noget, har de sagt, okay, ved du hvad, vi laver nu et album, nummer 4, okay. Som så hedder Livsnyder. Hvad gør det sådan at følge en mand i sådan en, skal vi sige, en presset kreativ proces? Det var meget spændende på en eller anden måde. Altså, jeg har aldrig været med henover og se, hvordan sådan et album eller EP sådan bliver produceret eller generelt bliver indspillet. Så det var ret spændende at se, fordi jeg troede også, eller jeg havde altid sådan den fornemmelsen, ikke fornemmelsen, men jeg troede altid, at, sådan at det er forbundet med et stort studie et eller andet sted, hvor der er masser af folk, men det var sådan meget en håndfuld venner, der kom sammen på en lille gård uden for Odense, som har indspillet det her album i en rum, som var, jeg ved ikke, hvor mange kvadratmeter, 4 kvadratmeter, 5 kvadratmeter stor eller sådan noget. Så det hele var sådan meget sådan nært og intimt og sådan. Da du gik i gang med den her dokumentarfilm her, hvordan foregår en begyndelse på at arbejde med en dokumentarfilm? Hvor starter man? Jeg var jo mega grøn. Men det jeg så har gjort, var, at jeg har søgt om pitchstøtte hos Odense Filmværksted, som jeg så fik afslag på. Fordi de sagde sådan, okay, det er jo altså, det er spændende, det var en god idé. Og de kunne også godt se, at jeg havde en eller anden retning, men jeg havde ikke noget emne i det og sådan noget, så de synes ikke, at det var spændende nok at give støtte til mig. Men det, der har gjort, var, at jeg har fået en slags form for feedback, som hjalp mig til at finde den rette vinkel
på dokumentaren. Ja. Det er det eneste, jeg som sagt har gjort, var sådan egentlig at gå op til filmværkstedet, og ellers bare skyde løs. Jeg har tændt for mit kamera, og så har jeg bare skudt, hvad jeg kunne se. Mm. Og det kunne jeg sådan efterfølgende tænke nemlig også, at jeg kunne slet ikke rigtig bruge det her materiale, jeg har filmet under studieoptagelserne, fordi jeg for eksempel har brugt autofokus. Jeg har fået et nyt kamera, og så har jeg brugt autofokus. Og det, der så har gjort, var, at man kunne sådan høre, hvordan fokusen søger under billederne, så kunne man hele tiden høre sådan et... Mm. Jeg tænker, jeg har klippet mig måske lidt udenom det. Nogle gange kan man godt høre det i sidste ende, men det er jeg også lidt ligeglad med. Det ødelægger ikke det hele, synes jeg. Altså sådan, jeg tænkte faktisk, som sagt, altså, den lå jo også ret længe bare på harddisken, fordi jeg ikke sådan rigtig turde at gå i gang. Jeg har haft sådan en slags ærefrygt. Også fordi jeg ser så meget op til Jonathan og til det, han gør. Så jeg ville også, at min dokumentar sådan set kan også leve op til hans form for kunst. Mm. Og jeg følte som sådan, at jeg ikke havde gode materiale eller nok materiale til at fortælle en spændende historie. Ja. Det viste sig jo sidste ende så, at det faktisk var nok. Hvad har responsen været på dokumentarfilmen? Ret positiv. Mm. Nu ved jeg ikke, hvor mange folk det har set det, men altså det fedeste for mig var den dag, altså det var sådan 17. maj, hvor jeg så havde Jonathan, Christian og Steffen hjemme ved mig, og hvor jeg så holdt en privat screening, eller sådan en privat premiere, mener jeg. Mm. Og sådan se deres reaktion for første gang, det var fedt. Mm. Det var virkelig fedt at opleve. Og så ved jeg også, at der var en, der har skrevet til Jonathan, som har set dokumentaren, og spurgt ham om, hvor man kunne købe bogen hen. Mm. Ej, det er ret interessant, kan man sige. Det er jo ret flot. Ja. Og ellers hører jeg sådan her og der, så den rigtig godt kunne lide den. På nuværende tidspunkt, der er vi jo midt i det her Koda og Google-konflikt, hvor jeg ved, at din dokumentarfilm er blevet taget væk fra YouTube. Ved du, hvordan det bliver fremadrettet? Hvordan vi kommer til at kunne se din dokumentarfilm? Hvis man har lyst til at se dokumentaren, og hele det her Koda og YouTube-ting er stadigvæk en ting, så kan man gå ind på Vimeo, og så finde Taste Like Sourdough Productions. Så der kan man i hvert fald finde den og se den og nyde den, hvis Koda og Vimeo ikke er uvenner. Det vil fremtiden vise. Ja. Jamen, Timo, det var super spændende at høre om. Og en kæmpe opfordring til seerne derude, det er selvfølgelig at gå ind og se dokumentarfilmen. Særligt, hvis den er tilgængelig. Hvis ikke den er tilgængelig, så bliver den tilgængelig på et tidspunkt. Mm. Hold da op. Wow. Wow, et interview. Godt. Er vi nået til vejs ende? Det tror jeg, vi er. I vores første morgenkaffe-episode, sæson 2, men det er bare så kliché at sige det, men i vores nye omgang. Ja. Så bare lige for at lige opsummere, formatet har ændret sig en lille smule. Det bliver lidt mere emnespecifikt, det bliver mere emnefokuseret, og vi slutter som regel altid af med et indslag. Vi skal ud og se nogle sjove ting, vi skal ud og snakke med nogle spændende mennesker, og I skal med hele vejen. Hver 14. dag, i stedet for hver uge, men hver 14. dag. Jamen, så er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Og tak til Station Kaffebaren Middelfart 39. Jernbanegade 39. Jernbanegade Middelfart. Og tak til personalet her for rigtig god kaffe og exceptionelt god service. Tak til Timo for at være kamerafører i dagens episode. Tak til Lokal TV Fyn for et fantastisk samarbejde. Vi glæder os til sæson 2 fremadrettet. Alt for dagens afsnit. Hej hej.